Okay. Hej Rasmus, vi sidder her ude i Fjellerup Strand. Ja. Yes. Og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Det ville være bedre, hvis du var her. Ja. Vi har faktisk hørt din sang herude. Det var meget sjovt. Og vi vil høre den igen. Ja. Og nu hvor du jo er i USA, så må du godt lige hilse derovre, fordi at Hils os alle sammen. jeg tror sgu ikke lige, at jeg kommer derover forløbig. Desværre. Så du må meget gerne hilse. Justin! Så yes. Vi glæder os til at høre jeres musik. Yes. Det bliver super. Bare super dejligt. Jeg ved, det bliver godt. 2 talentfulde drenge. Det skal nok blive til noget. Så yes. Hvis du vil have et film ud over, hvor vi sidder. Ja. Det er skønt. Så ja. Og Rasmus, hvis du ser den her, så må du altså godt lige skrive til os på Facebook og Twitter. Ja, altså vores Facebook, det er Christina Thomsen og Trine Bertelsen. Ja, du har haft skrevet med os før. Og du har også på Twitter. Ja, og vores Twitter, det er Hardcore Gomes 1, og så med Gomes med 2 sætter. Og et Trine. Et meget Trine, let. meget let. Det er Trine. Et Trine. Så, yes. Hej. Bye.